Nybogamer her med endnu en video, og i dag der skal vi spille endnu en gang ind på Mindlock. Og hvis jeg... Ja. Og det er episode et eller andet, men hvis I nu allerede kan lide videoen, så husk at smide en like og subscribe. Og ja, og så må jeg godt dele videoen med jeres venner og slå klokken til, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en video op. Og det er noget tid siden, jeg lige lavede en video herindefra, men I har nok set den sidste video, jeg lavede. Unboxing af det der... Både et headset, mus, tastatur og det hele, og musimod. Jeg bruger det så desværre ikke noget af det endnu. Men det kommer jeg måske til. Men ja, jeg ved jo som sagt nok godt, at jeg har fået nye mikrofoner og det hele. Så ja, så jeg håber, at lyden bliver bedre og bedre, fordi at, jeg er ved at sidde til noget test, og der er nogen, der sover, jeg skal snart sove, så jeg ikke får phantom efter mig. Men i underlænden går over. Hvad jeg ellers har lavet de sidste mange dage, hvor jeg har været herinde. I kan nok se, at jeg har fået bambus, og så er det meningen, at... At jeg vil... Hvad hedder det så? Lave en form for... Shop i min base, som jeg skriver på et skilt i spawn med... Ja, det er min base. Det er en shop. Fordi jeg tør ikke at teleportere dem til, det må de selv finde ud af, hvordan de får dem hjem. Så ja, det har taget lang tid, jeg har været ude i en jungle, der ligger et eller andet sted. Nede ved den der strand, jeg har, hvor jeg tænkte mig, at jeg måske ude omkring junglen, og derude jeg har lavet, eller ind i den tunnel, jeg har lavet. Der må jeg måske begynde at lave en ny lille base af en art et eller andet. Eller bygge et eller andet bygning derude, eller sådan noget. Men det finder jeg ud af til den tid. Men i dag skal vi lave sådan en lille bambus om, og i dag vil jeg nok ikke lave timelap, for jeg skal have fundet ud af det der andet igen. Men ja, jeg vil lave sådan en panda farm heroppe. Jeg ved ikke, om der er nogen effektive måder at reprinter på, men det er så også lige meget. Det skal være sådan en shop. Jeg skriver et skilt. I spawn kom hjem til mig og køb en panda for det og det. Og så, ja, det finder jeg ud af til den tid. Men lad os nu bare komme i gang med videoen. Det bliver nok sådan en video, hvor jeg bygger lidt, så klipper jeg lidt og sådan lidt af hvert. Men det finder jeg ud af, når jeg kommer til redigering og det der. Men jeg husker at smide like og subscribe og abonnere og det der. Og lad os bare komme i gang med den her video. Ellers er det jo så ikke meningen, at jeg kom lige til at klippe. Jeg kom til at trykke på den forkerte, jeg skulle trykke på FM. Jeg skal bare lige få den på designet her. Måske skulle vi bruge... Ja. Jeg ved i hvert fald, sådan, så de ikke løber væk, så ved jeg, at jeg måske vil lave lidt cobblestone walls ting, måske. Har vi nogle cobblestone? Her er cobblestone. Her. Nej. Her. Nej. Så kan vi lige... Vi kan også lige smutte til min village, som hvor jeg har lavet noget helt nyt. Siden sidst, men ja. Det kan I først se lige om lidt. Jeg ved ikke, om jeg vidste det hus derovre bagved. Det var noget, jeg lavede på et tidspunkt. Og så har jeg jævnt jeg nok over det her hul. Det får jeg se nu, fordi jeg skal herned. Det er sådan meningen, at jeg vil lave sådan en underjernes... Eller underby eller et eller andet ting. Det skal jeg lige finde ud af, hvor jeg måske har alle mulige... farm, som jeg finder på. I kan se, jeg har en sugarcane farm.
Ja, man kommer ned der. Det gør vi altså lige sådan her. Jeg har ikke fået lavet noget for at komme ned og op og det der. Men ja, jeg ved ikke. Der er lidt Sugar King indtil videre. Det er fordi jeg har en. Okay. Hvad hedder det så? Village? Og vi går til den fakkel der. Men når jeg han. Ah, der bliver så også tabt noget engang imellem. Men ja, I kan se her, jeg brugte den til at mine det lidt selv. Og så skal jeg nok lige have lavet noget, fordi det er meningen, at nu går jeg ikke helt vejen ned. Fordi jeg mener ikke, at jeg kan komme op lige nu. Jo, det kan jeg godt. Jeg skriver bare home. Men så. Jeg skal lave et eller andet. Jeg ved ikke, det bliver nok ikke til en 100% mine på den her måde. Men jeg tænker mig i hvert fald at lave nogle trapper der, sådan et eller andet går ned her og sådan noget der. Sådan så det er en normal grotte af en art. Eller sådan. Ja, det må jeg finde ud af en cave i hvert fald. Så der er nogle projekter at gå i gang med endnu. Men det jeg ledte efter, det var. Og så skal jeg så også have pyntet væggen, sådan, så det ikke bare er stone og det der. Så sådan lidt af hvert bliver det. Men er det dig? Det er jo sjovt nok ikke. Nej. Men han er dernede et eller andet sted. Kan jeg hoppe ind? Ja, det kunne jeg. Men ja, masser af hoveder. Der er cobblestone, jeg leder efter. Cobblestone. Det var ikke meget cobblestone, jeg havde, det jeg skulle til at. Ja, jeg kommer nok til at optage et godt stykke tid, og så klipper jeg sådan lidt rundt i det og sådan noget, tænker jeg. Jeg gider ikke. Nej, jeg gider ikke hegn ind til dem. For jeg skal nødvendigvis ikke ind til dem. Jeg ved bare. Jeg skal bruge masser af bambu. Nu prøver jeg bare lige at for det første at få den bare sådan nogenlunde bygget med cobblestone, så kan jeg. Altid få den bygget sådan blandet, sådan så det ikke. Ja, den. Okay, det er okay. Sådan der, den er okay der. Og så måske kunne man sætte en der. Så det bliver sådan lidt randomized. Sådan så det ikke bare er cobblestone hele vejen igennem af det her. Ja, undskyld, jeg sådan fik jeg ikke lige. Det er okay, han ikke? Så har vi måske to herovre også. Strongbækkene, der er til. Det er. Ja, det er jo. Jo. Så kan vi sætte den der. Og en der. Det. Ja, det er meget godt, er det ikke? Jo. Og jeg bliver nok lige nødt til at.
hvad hedder det så, at lave nogle flere stone brick, for jeg tænker den skal, hov, lad det ikke flere no. Stone brick walls, lad os se. Lad os lige få spist lidt. Og så hoppe op her, og ja, jeg har nok klippet sådan lidt her og der i den her del af videoen. Men ja, er det meningen, at jeg skal lave et breeding system dernede i den der cave der, eller ja, sådan et breeding rum et eller andet dernede et eller andet sted. Hvor jeg så kan få dem til at breed, og ja, det er faktisk derfor, at jeg har lavet det der. Og så skal vi lige, jeg tænker, at den skal være i hvert fald sådan der. Det virker okay, gør det ikke. Og lave den alle sammen en tak højere. Ja, det kan man. Det er fint. En tak højere. Så får dem alle sammen, så ja. Men ja. Højere, højere. Det kommer til at tage lidt tid, så der har jeg nok klippet lidt sådan rundt i det, fordi jeg skal også lige have fundet hvad jeg skal bruge som tag, for jeg tænker, at der skal noget tag på af en art, sådan så det bare bliver, ja. Bliver også, hvad hedder det så, bare det her, det er jo normalt kedeligt, at den bare er lukket inden, sådan her. Så ja. Så derfor, vi tager lige de sidste og gør sådan her med. Og så skal jeg have sovet, og så, jeg har nok klippet nu måske, sådan. Jeg kan se, hvor jeg synes, det passer bedst. Og er de så lige høje? Cobblestone, eller stone walls. Det er, som det skal være. Ellers ser det bare dumt ned. Er det faktisk okay, det her størrelse? Så skal vi have lidt pønt herinde og sådan noget, lidt vand og sådan lidt til dem. Og så det med lige, da de bliver dernede, så skal jeg faktisk dem her op, når jeg skal sælge dem. Tænker jeg sådan lidt, sådan så det bliver sådan lidt antiklimaks-agtigt et eller andet, men ja. Men vi skal være fælde og fælde på. Hvor lader jeg mit sorte uld af hen? Jeg tror lige, jeg går hen og sover, så skal det. Der er den største for ham. Den sagde, det var nat, så jeg burde kunne sove. Og der så en gris ud foran mit vindue. Hvad er det for noget? Mig. Ba-da-da-dam. Hi-hu-hu-hu-hu-hu. Smid like, husk at smide like, ikke? Det ville gøre mig så glad, hvis jeg gjorde smid et like, eller to, eller ti, måske.
Nu må vi jo se, hvad folk synes om den her bambusvarm. Eller bambusvarmen. Det er jo sådan, bambus, så synes jeg byggede rigtig meget på min grund indtil videre her. I den plan. Hvad skal vi... jeg kan ikke finde på noget design. Vel, det som jeg tænker på, ser godt ud. Oak leaf. Det her ser pænt ud overhovedet. Det f... Nej. Som tag. Jeg ved ikke, om det vil se godt ud som tag. Ej, jeg tror, jeg ved, hvad jeg gør. Tag nogle... på. Har jeg noget træ hernede? Men ja, I ser nok, når der kommer en masse klip og klister. Har jeg noget træ her? Altså faktisk det der, så det tager vi lige. Og laver til. Okay, det var måske lidt overdrevet. Der går slaps. Jeg kan aldrig finde lågen. Laver den mig det? Der går ikke slag. Kan jeg hoppe ned på den? Selv bare gå ud. Lav, jeg tror så, jeg klipper rigtigt nu, til jeg kommer lidt videre. Så er jeg tilbage efter noget tid, og jeg ved godt, der går noget tid, men det ved jeg jo så ikke, fordi for mig er der gået 2 sekunder, og ja, jeg har det drillet mig, de der skide pandaer der slog mig ihjel dernede, der skulle flytte dem dernede nogle gange, og så fik jeg 2 brune pandaer også. Ja. Og så dem der, det er meningen, at jeg skal lave en shop med dem i spawn, eller nej, ikke spawn, her. Hvor de skal til salg, og så kan man købe dem, som jeg håber på et tidspunkt, at jeg måske kan få nogle brune, så de får nogle sjældne brune pandaer. Så ja, men det er i hvert fald ved at tænke mig, det er i hvert fald ved at... fået gjort siden sidste klip, og den lange
video så, men jeg skal klippe meget af det i den her video, men som jeg siger har sagt tidligere, husk at like og subscribe og abonnere og slå klokken til, så I får en notifikation, så jeg kan, så I ved, når jeg lægger en video ud igen, så det vil I ikke gå glip af, for det er fuldstændig gratis, men vi ses bare med næste video. I må have det godt indtil næste gang. Hey, YouTube! Close your eyes.